Hej. I dag vil jeg gerne snakke lidt om celler. Liv består af celler. En celle er den mindste enhed af liv, hvoraf levende organismer er sammensat. Celler er fælles for alt liv, både for mikroorganismer, planter, svampe, dyr og mennesker. Celler forekommer i rigtig mange forskellige størrelser, fra ca. 100 nanometer til flere centimeter. De fleste er dog meget små. Vi mennesker har op mod 50 milliarder celler i kroppen. Der findes encellede organismer, som f.eks. de bakterier, og der findes flercellede organismer. Den mest simple er den encellede. Vi mennesker er et flercellet fænomen. Celler opdeles i to hovedgrupper, nemlig en prokaryot og en eukaryot. Begge celler findes stadig i vores verden i dag. Den mest simple af de to celler, nemlig prokaryot og eukaryot, det er prokaryoten. Den er både mere simpel, og så er den også meget mindre. Prokaryoten var det første selvstændige organisme på jorden. Det er altså også den celle, som har eksisteret på jorden i længst tid, mere præcist 4 milliarder år. En prokaryotcelle vil oftest være i bakterier og i blågrønne alger. En prokaryotcelle har ikke nogen kerne, så alle kemiske processer finder altså sted inde i cytoplasmaen, hvor det hele flyder rundt sammen med hinanden. Fordelen ved dens meget lille størrelse er, at den har en enorm overflade i forhold til dens masse, og dermed kan stoffer let diffundere ind og ud af cellen. En prokaryotcelle har en cellemembran og en tynd cellevæg. Man kan sige, at cellevæggen og cellemembranen er cellens sikkerhedsvagt. Det er altså cellemembranen og cellevæggen, som beskytter cellen og bestemmer, hvad der kommer ind og hvad der kommer ud af cellen. Inde i cellens cytoplasma finder man cellens arvemateriale, altså DNA. Man finder også ribosomerne, som oversætter de her genetiske koder, og som fortæller, hvordan man udfører forskellige funktioner. Plasmider, som prokaryoten bruger til at overføre informationer til andre prokaryotceller, findes også inde i cytoplasmaen. En prokaryot har en hale, som den bruger til at bevæge sig med. På ydersiden af cellen er der en slags små femrør, som den også bruger til at svømme med inde i cytoplasmaen. Vi har også eukaryotcellen. Det er den anden af de to hovedgrupper. En eukaryotcelle er den slags celle, som man finder i dyr og planter. En eukaryot er mere avanceret end en prokaryot. Man ved, at prokaryoten altid har eksisteret på jorden, men en eukaryot er altså kun blevet til som følge af evolutionen. En eukaryot er betegnelsen for en celle med en ægte kerne. En eukaryot består ligesom prokaryoten også af en cellevæg og en cellemembran, ribosomer og cytoplasma. Men hvor prokaryotens DNA bare svømmer rundt ude i den geléagtige cellevæske ude i cytoplasmaen, så har eukaryoten en cellekerne, hvor DNA'en findes. Cellekernen er omgivet af en cellemembran, som bruges til at passe på cellekernen. Sammen med DNA'et findes der også organeller inde i cellekernen. Organeller er de her små organer i cellekernen. I en eukaryotisk celle findes der også et kanalsystem. Et indre kanalsystem. Det indre kanalsystem sørger for, at der bliver transporteret proteiner ind og ud af cellen. Vi har også noget, der hedder mitokondrier, som er energibærende. Det er altså her, hvor der bliver dannet sukker og næringsstoffer. Det er også her, hvor cellerne ligesom trækker vejret. Altså hvor de bruger den ilt, som der bliver transporteret rundt. Så vil jeg fortælle lidt om forskellene på de to celler. Der er nogle helt klare forskelle på de her to celler. Den første forskel er størrelsen. En prokaryotcelle er typisk 10 gange mindre end en eukaryot. Noget de to celler også har til fælles, det er cytoplasmaen, som tingene ligesom ligger og flyder rundt i. Begge celler er også udstyret med en cellemembran, som kan udveksle materiale og kemi. Ribosomer er også noget de to har til fælles. Eukaryoten har en kerne, som indeholder organeller,
Det er en modsætning til prokaryoten, som ikke har det. En stor og grundlæggende forskel mellem dyrecellerne og plantecellerne, det er, at plantecellerne har en cellevæg, og det har dyrecellerne ikke. Fælles af både plantecellerne og dyrecellerne, de har en række forskellige subcellulære strukturer, som kaldes organeller. En dyrecelle har ikke en rigtig cellemembran, som plantecellerne har. Så nej, en dyrecelle og en plantecelle er altså ikke det samme. Vi har også selv prøvet at undersøge nogle af de her celler i vores eget mikroskop. I vores undersøgelser undersøgte vi dyreceller og planteceller. Vi fokuserede på celler fra vandpest, løg, mundhuleskrab, gærsvampe og muskelceller. Alle de celler, vi undersøgte, tilhørte eukariot hovedgruppen. Vandpesten er en plantecelle, og her kunne vi spotte en masse grønkorn. Dette viser, at cellen var en eukariot. I løgforsøget var der ingen grønkorn, og dette beskriver den manglende fotosyntese, fordi at løg jo vokser under jorden, og da der ikke er noget sollys under jorden, så kan der ikke forekomme fotosyntese. Ved vores muskel- og mundhuleskrabes forsøg oplevede vi ingen cellevæg, men kun en cellemembran, og dette er typisk for en dyrecelle. Så disse to forsøg må høre ind under den kategori. Jeg håber, du fik noget ud af den her video, og have en god dag.